Nu tror jeg, du har løst opgave 11, simpelthen ved at smide tre pufferpicks ind, og så starte spillet og snuppe dem. Og nu bevæger vi os videre til level 12. Nu er snart professionelt, lidt ligesom vi var før, står der her. Det er op til dig, R2-D2, når du får en Taunton, det er de der monster, så vis to eller flere Minox, og det er de der flyvende. Så man skal altså have 8 Minox for at klare spillet. Når man kører programmet, så vil der blive tilføjet 4 Tauntauns, kan vi se der. Og vi skal altså have 8 af de her Minox, så når man rammer en Taunton, som der er 4 af, så skal vi altså have sat 2 Minox ind, sådan der. Og det betyder jo, at når vi rammer en Taunton, så kommer der 2 Minox, og det vil sige, så kommer der 2 fra den der, 2 fra den der, 2 fra den der, 2 fra den der. Det vil sige, det er 2, 4, 6, 8. Lad os se, om det fungerer. Der er i hvert fald 4 der. Og så kom der 2 af de der flyvende. Og 2 mere. Hov, der tog jeg allerede en. Sådan. Godt. Og så sagde vi de 4 sidste tavn. Minox. Og så skulle vi vinde. Fedt. Det var jo til at have med at gøre. De bliver flere og flere. Den her opgave, den er sjov. Kan du få 2 eller flere musedryder til at dukke op, hver gang R2-D2 rammer en musedryde? Få 20 musedryder. Jeg vil i hvert fald have rigtig mange musedryder her. Sådan. Når programmet kører. Ja, når programmet kører, skal vi i hvert fald have 1 musedryde. Men når man så rammer en musedryde, så vil vi have rigtig mange musedryder, der kommer frem igen. Sådan. Så prøver vi at køre den her og se, hvad der sker. Så når man kører programmet, så tilføjer den en musedryde, afspiller en lyd, og så kommer der en musedryde mere. Man kunne faktisk også flytte den derop, hvis man vil det. Det er det samme, der sker. Så kører vi. 2 musedryder. Yes. Når jeg rammer en, så skulle det gerne komme 4. Hold da op, det gik hurtigt. Og så kører vi bare med musedryder over det hele. Yes. Nu trykker jeg lige på den grønne. Men altså, udfordringen til dig kunne være at bruge så få blokke her som muligt. Prøv at se, om du kan bruge så få blokke som muligt. Godt, men nu jeg springer ved til den næste. 14'eren. Tid til at besøge en anden planet. Brug de nye kommandoer til at ændre din droide, altså hvad det er for en robot, man bruger. Det er R2-D2 nu. Og den robot, du bruger, dens hastighed. Og så få fat i alle piloterne. Der er i hvert fald 3 piloter der, kan jeg se, når programmet starter. Så sætter den en tilfældig baggrund. Så det er det, der er deromme. Og så laver den et tilfældigt kort. Lad os lige se, hvad der sker, når man trykker. Okay, der er i hvert fald forskellige baggrunde og forskellige kort. Men det er ikke godt nok. Så vi tager de 2 der. Kør. Og den sidste, sådan. Så siger den, du skal gøre det til dit eget spil. For at gå videre skal du ændre din droide og sætte dens hastighed. Min hul stiller lige. Så jeg skal altså bruge den her til at ændre droiden, og jeg skal ændre hastigheden. Og så skal vi finde ud af, hvor det skal sidde henne. Måske kan man bare sætte den på der. Det ved jeg ikke. Det må jeg selv prøve. Så kommer vi til den her. Og der starter den med en video, som jeg lige vil vise jer. Hun siger, at det er Alice, og hun har faktisk lavet det her program, som du har prøvet nu. Og du er nået til der, hvor det er, at du selv kan bestemme, hvordan spillet skal se ud. For nu kan du nemlig alt det, du skal bruge til at lave dit helt eget Star Wars-spil. Det er det, hun siger. Du har jo også fået nye knapper til at lave spillet med. Så og nu fortæller de her, hvordan de lavede et spil, hvor der bare var puffergrise over det hele. Så hver gang du ramte en gris, så popper de bare op. Det kan vi se der, hvordan der bare er 1 milliard puffergrise. Og hvis du rammer 10.000 af dem, så vinder du. Du kan også, hende der, hun har vendt knapperne om, så hvis man, når man trykker højre, så går man til venstre. Det er ret irriterende. Jamen, han siger, at når man selv har lavet spillet, så er det jo lidt nemmere selv at gennemføre, fordi man ved, hvordan det fungerer.
Når du har lavet spillet, så burde du kunne dele det. Det har jeg bare ikke selv lige fundet ud af, hvordan man gør. Men det kan vi jo kigge på sammen. Godt, så hopper vi lige tilbage hertil. Godt, altså det, der er vigtigt lige at forstå, det er, at man har nu er blokkene gemt. Nu er de gemt i noget, der hedder kommandoer og noget, der hedder hændelser. Så jeg kan i hvert fald se, at der er nogle ting, der allerede står her. Der står nogle flere ting hernede. Det er helt klart smarteste at starte med, at når man trykker pil op, så skal der jo selvfølgelig ske noget, og så skal man selvfølgelig køre op. Så vi prøver lige at trykke på hændelser her. Det var så ikke den, fordi der er de grønne her, så dem er vi ikke lige interesseret i nu. Trykker på kommandoer, så siger man, så skal den selvfølgelig flytte op, så jeg hiver fat i den her, og så forsvinder det der bagved, og så kan jeg sætte den fast her, ligesom vi kender. På samme måde, så kan man bygge dem derop, så man kan få spillet op at køre, ikke? Så man kan bruge piltasterne eller de her, ikke? Men så skal vi selvfølgelig også have nogle fjender, eller nogle venner. I første omgang tager jeg lige en ven her, som siger, når programmet kører, så skal der ske noget, så skal vi have tilføjet en et eller andet, og jeg sætter den her, tilføjer et eller andet, og så vælger jeg bare noget andet her. Jeg synes, de der musserobotter var rigtig fine, så dem tager jeg der. Så prøver vi der. Og lige nu kan jeg jo kun køre opad, fordi det er den eneste knap, jeg har tilføjet. Så det er et meget kedeligt spil. Og det er jo så udfordringen til jer, det er at prøve at lave nogle flere ting. Måske skal man have point, når man rammer den. Vi skal selvfølgelig have pilene til at kunne styre. Og måske skal der også være noget med at vinde. For eksempel... skal vi se her. Det er måske ikke under hændelser, det er under kommandoer måske. Afslut spillet med sejr, og det skal ske på et eller andet tidspunkt. Det kan også være, at man taber. Tab med en sejr. Så tager vi lige en kommando her, hvis jeg kan finde ud af det. Måske skal det være her under hændelser. Når pil op, når rammer. Når rammer. Så skal vi selvfølgelig også lige have en måde at vinde spillet på, og det så skal jeg både bruge en kommandoblok og en hændelsesblok. Så jeg går lige hen i hændelser først, og går lidt ned her, så siger jeg, når ramt alle figurer, sådan der, så skal den have en kommando, og det er afslut spillet med sejr. Sådan. Det tror jeg er et godt udgangspunkt, og så kan man jo lege videre med det og se, hvor mange point man kan få, osv. Held og lykke med det!